Det skete ikke. Nej, første sællingshorn og lidt til, ikke? Jo. Ja. Så så var det okay højt op. Jeg tror, jeg dummede mig og kiggede ned. Det var måske ikke det bedste. Det er med maverne hånd, det her. Den her gang havde jeg allieret mig med vores vinterbådnabo Christian. Vi havde efterhånden brugt rigtig lang tid på at tage tilløb til at komme op i toppen af Joannas mast. Det er trods alt cirka 18 meter over vandoverfladen. Og nu var dagen altså kommet, hvor det endelig skulle være. Også det på denne søndag. Og dernede er de andre. Åh, han kan finde knappen til... Det er som om, man vender sig til det på en måde. Ja. Er det ikke det? Jo. Men jeg tænker også, at man nok vælger det. Skal vi bede om de to kopper kaffe, når han lige kommer ud igen? Yes, den virker! Good. Den virker! Må vi bede om to kopper kaffe? To kopper kaffe? Ja, tak. Nå, skal vi? Ja. Det var spændende, Christian. Ja. Så skal man lige gøre det i den rigtige række, for ellers så kan den blive. Og det kan den bare ikke. Hvorfor skal du bare sige? Ja, det er så rigtigt. Fortsætter bare på den her knap. Ja. Det går skide godt. Det er det nede der. Og det er det, ja. Og
prøv at se, Christian, allerede nu kigger jeg ned og tænker, nu er vi jo langt nede. Ikke? Jo, nu er jeg ikke grønne. Nej. Nu tager vi din båd. Vi kører lige helt over. Vi tager den ud i strakarm. Jeg synes faktisk, vi er rimelig seje. Christian, så gjorde vi det. Vi havde set, at der skulle være nogle ankerbøjer over i Bæktrup Vig, så der ville vi sejle over og overnat. Vi skulle lige have tanket diesel på, og så var vi ellers dem, der var taget afsted. Jeg er lige ved at løsne den her plade her, sådan så vi kan komme ind til rorstammen. Fordi det ser ud til, at et eller andet fra selvstyren har lagt sig ned ovenpå. Og det gør, at det skuer, når roret kommer ud i en vis position. Ikke? Det er rigtigt. De skulle, i hvert fald. Vi var ikke engang kommet ud af havneløbet, før vi hørte den der lyd. Så vi lagde hurtigt til igen for at undersøge, hvad det var. Det viste sig at være skiverne omkring rorstammen, der skurede mod hinanden. Og vi vurderede, at det ikke var så alvorligt, at vi var nødt til at afbryde vores udflugt. Prøv lige at dreje med roret. Jeg skal lige være 100 på, at det er det. Også noget af en overraskelse, da der ikke var en eneste ankerbøje lagt ud i Bæktrup Vig. Vi kastede ankeret og spiste frokost. Vi blev enige om at vente med overnatningen for anker til en anden gang, da der var mere vind end forventet.
Jeg kan blive til en masse.